Statsskoleeleverne holdt deres nu årlige velorganiserede forårsfest for fuld udblæsning med diskomusik, der lød over pladsen fra et centralt placeret tårn. Man havde valgt at oprette en masse pavilloner, hvor hver pavillon med en gruppe elever fik lov til at vælge deres eget tema. Her kan nævnes sømænd, nonner, tyrolertøj, brandmænd, dragonbål, ender, så fantasien havde frit spil. For at holde samling på alle grupper og ryste sammen, blev der arrangeret fodboldkonkurrencer. Lad os høre, hvad eleverne har at fortælle. Jamen, vi har manager, som er et årligt arrangement på statsskolen. Ja, og så bliver det lidt op med nogle camps, og vi er omkring de 700 elever, så vi er 933 elever på statsskolen. Men det er ikke alle, der deltager. Så vi er omkring 700 elever, og 600 elever. Og så bliver det lidt i nogle camps, og så drikker man, og vi har sådan været vores tema. Vi er tyrolere, og vi er madvarer, så jeg er en gulerod. Det kan man ikke lige se, men det er jeg. Og så spiller vi fodboldkamp mod hinanden og drikker og har det sjovt. Ja. Og så er vi til fest i aften, og så i morgen tager vi i skole. Og så når skolen slutter kl. 13.40, så gentager vi det hele igen. Woo! En gang til. Woo! Ja. Kan I holde til det? Ja, nå. Sagtens. Hvem styrer det her arrangement? Vi har sådan et managerudvalg, som står for det hele, og så kan man melde sig som manager, og så står man for at byde på eleverne og skabe et hold og samle udklædning og sådan noget. Og ja. Camps og alkohol og drikkevarer. Det hele. Ja. Jeg kan se, hvad du forestiller. Ja. Men i orange dræk, hvad forestiller du så? Jamen altså, jeg var rigtig en gulerød, og jeg havde også sådan et hårbånd, der ligesom udgjorde udklædningen. Men det har jeg mistet, fordi der var ølstafet kl. 4, hvor alle de her deltagere var med. Det mistede jeg der, men så fandt jeg de her solbriller. Wow. Så det, ja, det er en win-win. Ja, det blev en flot gulerod. Når du nu har den der jamel på der, kan du så også jodle? Du har ikke øvet endnu. Jeg har ikke lige øvet på det. Vil du gerne høre det? Hårdt hjerte! Nå. Gør det. Ja. Jalla. Ja, det er godt. Det er flot. Wow. Ikke så ringe endda. Nej. Jamen, jeg kan forstå, at det er altiders fest, det her. Ja, det er det. Er det en fest? Og det er en and, vi har her. Ja. Der er rapperen. Ja. Kan den også sige rap? Rap. Ja, det er godt. Det er godtaget. Ja. Men jo, det er altiders fest, vi har her. Ja. Det er super sjovt. Er det en fest, I laver hvert år? Ja. Og det er fra statsskolen? Ja. Kun fra statsskolen? Kun fra statsskolen. Jamen, ja, det ser hyggeligt ud i hvert fald. Det er det også. Det er rigtig sjovt. Hvad skal I lave i aften? Vi skal drikke. Altså, vi holder forfester med vores hold. Ja. Og så er det byen bagefter. Men altså, mig og hendes hold, vi holder forfester sammen. Og vi er 6 hold, der holder forfester sammen. Ja. Så vi er over 100 mennesker i SFS-hallen. Hold op. Ja, og så tager vi i byen bagefter, og det gør vi så igen i morgen. Okay. Jo, jeg glemte bare for den. Det var lige herovre. Lige foran kameraet. Kom, han er på tværet. Som altid, så siger jeg. Åh, man er tjort. Jeg elsker dig!
jeg har hørt noget om, at I har forskellige temaer, I udstiller på jeres krop. Og det vil sige, at jeg har en der står Baywatch. Ja, jeg er Baywatch i dag. Ja, og så skal jeg høre, hvad er det? Jeg er en and. Nej, en klippet and. En klippet and med shorts, for det har min mor har gjort. Jamen, det er flot. Kom med det start op, 30 sekunder. Jeg snakker lige med ham. Og hvornår har I startet på den her fest? Det er klokken 10:04. Ja. Jeg havde jo ældstefest herovre. Ja, det er rigtigt. Så omkring klokken 10:04. Ja vel? Ja. Vi skal have en manager for hold nummer 30 til bandet 4. Vi starter klokken 8 i morges, og vi drikker hele coronadagen. Fordi, og vores lærer, de drikker også. Ja, de gør. Hold kæft, det er så godt.